Ja, hvad nu det her? Det er en helt andet sted at være. Jeg er flyttet hjem til mine forældre, så nu er jeg i deres køkken faktisk. Min mors køkken, hendes hellige sted, som vi kender det. Det er typisk norske kvinder. Og så også nogle mænd, skal vi jo også sige. Men mine forældre, de er ikke hjemme i øjeblikket. De er på ferie, så der er ro. Og jeg er jo startet på nyt arbejde, og nu er det altså lige fridag, så jeg kan klare det. Og jeg må undskylde på forhånd, det er vejen. Det er lige derude. I kan nok høre det, bum. Det er en ret trafikeret vej, specielt i øjeblikket, fordi de høster, så der kommer både kornlæs og halmlæs forbi, så vi må finde os ud. Men i dag, nu hvor vi er i køkkenet, det søde lille køkken, vi skal bage. Vi skal bage, for det er ikke lang tid siden, vi har bagt sidst. Jeg tror, det var tilbage i december eller sådan noget. Det er sommer, det kan I se på mit tøj. Jeg går rundt i crop top shorts og har røde skuldre, bare roligt. Jeg er dækket til med min sololie, men når det også er sommer, hvad er det så også? Det griser sig fuldstændig. Og hvad hører så til grillen? Hvad hører så til grillsæsonen? Der hører jo mange ting til. Der er blandt andet alt det her grillkød, men så er der også brødet. Nemlig pølsebrød. Og det er det, vi skal bage. Vi skal bage glutenfri pølsebrød. Jeg har faktisk haft lavet den før. Det var bare sådan en tester, hvor jeg bare lavede en halv portion, for den her portion, vi skal lave, det er 20 stykker. Og jeg lavede så halv portion med 10. Super lækre, super gode. Lad os dog komme i gang. Så jeg kommer at skrive det på papir, fordi den min mors printer, der er ikke nok blæk på, så den gad ikke. Så hvad skal vi bruge? Jo, vi skal bruge en hel pakke gær. Vi skal bruge en hel pakke gær. Vi skal bruge 5 dl mælk, 50 gram blødt smør eller margarine, hvis man har det. Så skal vi bruge den her fiberhusk, som vi kender det her. Det er så den lille gule pakke, som er til, til bagværk. Og så skal vi bruge 1 teske salt, og så skal vi bruge ca. 600 gram glutenfrit mel af den her fra Finox. Så man kan bruge den fine, den røde, i en rød pakke, eller man kan bruge den grove, som er den grønne pakke. Så man kan vælge at få de ganske almindelige pølsebrød, eller man kan få de grove pølsebrød, så det er jo bare super godt. Men lad os da komme i gang. Vi venter lige med at smuldre gæren, fordi vi skal lige ned i en gryde, fordi det her det er jo som vi, det her sådan en klassisk bageopskrift, hvor vi varmer smør, margarine og mælk sammen, og så det smelter. Så det er det, vi gør nu. Så vi vender jeg lige ned til komfuret. Så sådan der. Jeg har allerede de 50 gram margarine deri. Så kommer jeg lige med 5 dl mælk. Sådan der. Og det her, det skal så bare varmes op til, at det faktisk er fingervarmt, altså bare sådan kropstemperatur, ikke? Så vi siger lige sådan der, og det her er et gammelt komfur, så det tager nærmest en evighed for at varme op. Så vi lader det her bare passe sig selv, og så holder jeg selvfølgelig øje med, og så vender jeg tilbage, så snart at margarinen er smeltet, og så det er blevet sådan fingervarmt, og hvis det er lidt for varmt, jamen, så må vi jo bare lige vente ind til det er køligt. Så smeltede margarinen, den er lidt for varm nu, så jeg får den lige til at køle lidt af. Sådan der, slukker der, så viser jeg lige et trick, hvordan man gør. Så er vi lige herovre ved håndvasken. Der kommer lidt kornlæs, vi skal have lige. Nå, men den her, den er lidt for varm nu. Så vi sætter den bare lige ned i koldt vand, og så lad den være der i nogle minutter, måske op til 3 minutter, så skulle den være perfekt. Mens den lige står her, så kan vi jo smuldre gæren. Det går ved at flytte hjem til min mor, der hun har en rørskål, så det kommer til at gå lidt tjæppere, lidt hurtigere. Så vi tager selvfølgelig vores gær. Dunk, det var en hel pakke, og så smuldrer vi jo bare. I kender jo den her procedure, det er så nemt til nemt. Dødødødødødød. Jeg vil se, at prøve det mange gange, så den bare sådan. Men hvis man ikke har selvfølgelig en rørskål, så kan I jo gøre den metode, som vi har gjort, der er både for mig selv. Bare en håndpisker med dej på, for så det virker også lige så godt. Men nu får vi en håndpisker, håndmixer. Nu lige en god pause. For hvor lang tid ved vi ikke? Det må vi jo se på. Men ellers, når jeg så har et nyt mit eget sted, så har min mor allerede en housewarming gave i form af en rørmaskine, som hun har gemt til mig. Så ja, jeg vil sige, at det her det smuldrer godt nok, så ja, så
kan jo ikke rigtig se det, fordi den er ret høj, den her skål. Sådan der. Men det var jo lige det. Den nåede at blive fingervarm, den her. Der skal vi bare hælde det op til gæren. Sådan der. Så sætter jeg jo bare den her dejkrog på. Fordi den former et krog, så viser den jo, at den er ligesom sådan til kage. Og så skal vi bare lige... det er nok bedst, at vi tænder for strøm. Så skal den bare køre rundt indtil gæren er opløst. Så tager vi bare på den med nederste. Så jeg tror faktisk, at gæren er opløst. Jeg kan ikke få den højere, fordi der er et skab i vejen. Måske hvis jeg rykker den lidt frem. Ja, ja lidt. Nå, så herfra, der skal vi så have den her fiberhuske, eller hvad vi nu kalder det. Så skal vi have to spiseskeer fulde. Ja. En. Og så er det to. Sådan der. Og så sørger jeg lige for, at det bliver rørt lidt rundt. Sådan der. Så tager vi lige sådan her. Så skal den faktisk bare lige have lov til at trække i 10 minutter. Det er sådan, man gør med det her fiberhus, for det er sådan med til at lave det her falske gluten, altså det bliver helt elastisk. Så det skal vi bare lade stå og passe sig selv i 10 minutter. Så er der gået 10 minutter. Jeg har faktisk gået lidt over til mig, fordi min mor hun skrev lige til mig. Nå, men vi skal have noget salt. Og der skulle vi have en teske. Bam. Mikro ned i den store tupperware-bøtte her. Med salt. Sådan der. Og så skal vi også have melet der her. Cirka 600 gram. Vi skal have det meste af melet i, men vi skal gemme lidt til når vi skal ælte. Så jeg bruger lige en ske her til at hælde det meste op. Eller i hvert fald skal vi bare sige sådan cirka halvdelen, så skulle den nok passe. Lige til at starte med. Så får vi også til at mixe for at sætte sig stille og roligt til at snakke. Så har jeg sådan lige en af dejsmarker til at lægge. Så vi kan få det ned fra siden af mængden. Klumpet ud her. Jeg kan nok ikke så godt se det. Men jeg skal lige skrabe ned. Nå, det gør ikke så meget det her. At den falder ned. Nu kan jeg bedre komme til. Bum. Vi sætter den jo bare på igen. Så lige ned af dejkrogen, så er den her. Jeg er på. Så er den der. Så kan jeg komme til. Så. Sådan der. Og så tager vi bare det sidste af melet, men skæmmer selvfølgelig lidt af. Thank you.
Sådan der. Vi gemmer så meget her. Så skulle der være nok. Så. Nu mixer vi igen. Sådan der. Der er gået godt 5 minutter. Jeg kiggede lige tiden et par gange for at få, få dejen ned af dejkrogen selvfølgelig. Sådan der. Vi skal lige have den her dejskraber. Nu er den også. Den er virkelig bare, wow, det er en god dej. Så den skal bare sådan cirka 5 minutter, skal den lige mixe. Så hvis man, hvis man ikke har en hvad hedder det, en sådan rørmaskine her, så kan man, så kan man også tage den ud på bordet og ælde den i der i cirka 5 minutter. Eller som jeg, I kender, hvad jeg har gjort, hjemme, da jeg var ude for mig selv, jeg brugte jo bare min håndmixer med dejkrone, så stod jeg der i næsten 5 minutter, og det var min håndmixer meget varm. Sådan der, lad os få det her der af. Sådan der. Hvor er det ved at være der? Ja. Så tager jeg dem frem. Og sådan der. Så vi lige rykket herover, så kan I se, hvordan dejen egentlig ser ud sådan der. Og løsner bare lige her med bunden. Og så skal den her faktisk bare hæve i cirka en halv time. Men når altså når det gælder glutenfrit bagværk, så tager jeg den jo som regel der, så den hæver fuld træktid, og det vil sige, at det er en halv time. Så ja, det er faktisk det, vi gør. Sådan der, så er det godt og vel. Vi løsner også på siden. Sådan der. Så lader vi den ellers bare være i der en halv time. Vi tager lige sådan der. Med det her drej, der lige bare på. Det vil vi gerne have. Sådan der. Vi skal bare have, vi skal bare tildækkes, og så er det der. Og så stå i en time, stå der en halv time og hygge sig. Sådan der. Meget slidt. Viskestykke, jeg har taget. Sådan der. 10 minutter, altså en halv time. Så skal vi ellers bare i gang igen. Ja, så er den halve time gået. Så ser vi på tropperne. Hov. Kan du komme op igen, din viskestykke? Så. Og den er hævet så flot op. Så nu kan vi lige så godt tage melet. Nu bare vi glemme så meget af. Sådan der. Åh, den slipper bare perfekt. Sådan der. Vi skal sprede melet en gang. Bom, bom, bom. Det er det sjove med glutenfri bagværk, som I ved. Det tager faktisk en del mel, men nu har vi gemt igen bare sådan meget for det. Nå ja. Der skulle være lidt til at ælde med. Hup, den snap bare sådan der. Basen. Så skal vi have den med. Og den er så luftig på grund af den her fiberhusk. Eller husk, som vi også bare siger i ganske mindre tale. Sådan der. Og den skal ikke helt væk, for den kan vi bruge til at dele med. Skålen. Så skal den lige ældes lidt igennem. Sådan der. Oj, den er bare lækker, den her. Så lækker. Og man skal ikke være bange for at tage fat. Så. Lad os lige tage den her tjekker. Den kommer tilbage, så er den faktisk nok. Så skal vi bare dele den i to. Hvis vi lige bader lidt ud. Ja, så er det her faktisk cirka midten, det der. Sådan der. Del den i to. Så kan man bade syre. Sådan der. Får de lidt der.
lige lidt her. Så skal vi faktisk bare rulle den ud til en pølse. Sådan der. Og da der bliver 20 ud, så ved vi jo godt, der skal være komme 10 i den her, der skal komme 10 i den her. Sådan her. Så ser vi, hvis vi tager sådan en mål, så vi tager bare sådan, ja, 3 fingre. Åh, oh, kan du komme her? 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, ah, det var for let. Så det var lidt større. Det er sådan, man lige skal prøve sig frem, jo. Så ruller man den bare længere ud. Og sådan der. Så ser vi. 3 fingre igen. 1, 2, 3, 4. 7 og 9. Der var 9 stykker, det er jo også for lidt, så skal vi have en mere. Så kan vi lidt længere igen. Så længe man stadig er på den her trillestadie, så kan vi altid gøre det nemmere. Lidt længere og længere og længere og længere. Sådan her. Hjælp lidt til med at få det ud. Så ser vi igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9-10. Bum, så passede den. Så skal vi bare ud. Sådan der. Så, det var sådan 10 der. Det var det første. Så skal vi også bare lige sørge for sådan der at rulle ud til en lille sådan størrelse med, ja, som en almindelig størrelse pølsebrød, skal vi jo sige. Det er faktisk ikke så svært. Det er jo sådan cirka der. Det er sådan cirka den der størrelse. Lige sådan lidt længere hen til kameraet, så kan I se. Det er sådan cirka en, ja, en håndstørrelse for mig. Det er sådan størrelsen på et pølsebrød. Lægger jeg over på den bagplade, og så fortsætter jeg ellers i den her dur. Og så tager vi den derfra. Sådan der, så bliver de alle sammen formet. Lille, alle 20. Så de bliver fladet lidt ud af hånden, så de skal bare flades lidt ud, for så hæver de op til den rigtige størrelse. Så skal de bare dække over, og så skal de ellers bare hæve en halv time. Og i mellemtiden, så tænder vi lige formen på fuld skrald, 250 grader. Så den kan bare stå og varme op stille og roligt. Nu skal det bare hæve. Ja, uret har lige ringet faktisk, jeg gik lige herud, inden det ringer. Fordi vi skal lige have en lille æg her. Sådan her. Fordi de skal jo pensles, de her æg, eller de her pølsebrød. Så vi skal lige have pinset den her, og så kan vi pensle den første plade. Og så skal vi bare have 8 minutter. Og ovnen den er allerede varm, den bliver varm allerede efter et kvarter. Det var lidt utroligt. Og så er den i hvert fald blevet holdt varm. Så må det være sådan der. Så vil jeg komme ned i den der. Så går vi over på den anden side. Sådan der, vi tager bare den plade, der er her. De er hævet rigtig fint op, alle pølsebrødene. Så tager vi bare og pensler med et pisket af, for vi vil jo gerne have, at de bliver gyldne, jo. Sådan der, og så venter vi jo selvfølgelig med den anden plade ind til, at den første plade er bagt. Så skal de bare ellers ud og køle af på en bagerist bagefter. Og så hvis det er sådan lige op til aftensmad, jamen altså, så passer det jo fint, da man for eksempel lige har lavet en omgang pølsebrød. Og så måske grillen er i gang med alt grillmaden og også nogle pølser, og så er det jo godt. Så har vi det godt igen. Så er vi at være der med den første omgang. Sådan der. Så lukker vi op. Ja, det er det sådan en, hvad kan man kalde, en slider af en ovn. Det er bare midterste ribbe.
Sådan der. Sæt ud på 8 minutter. Og så venter vi bare. Så uret har ringet. Lad os se, hvad det siger dernede. De ser fine ud. De ser rigtig fine ud. Og de er løse. De er så fine. Jeg sætter dem ud til afkøling. Og så spærer jeg de næste, og så er det bare det.